Hvad siger I så til den her? Hvad? Hvad siger I så? Tak skal du have, Gunnar. Jeg skal nok sige det til ham i morgen. Men han skal lige huske at have sin egen cykel med, fordi vi har ikke fået nogen budcykel. Okay. Du kan da glemme alt om at få Dennis til at køre rundt som bud. Han skal jo på tv nu. Hvad skal han? Ja, han skal jo synge for hele Danmark og stå på scenen. Han er i København. Han skal på tv. Det må jeg da nok sige. Jeg tror godt, du kan glemme alt med den der t-shirt og se ham køre rundt på en cykel i spjald med den efter alt, ikke? Nå, ja, det ved jeg da ikke. Hvad tror du, Kirsten? Jeg skal nok sige det til ham, når jeg ser ham igen. Ja, nu hænger han der. Kirsten, så må vi se. Bare lige husk på, at der er så mange, der har været forbi at høre på det job der. Du må godt lige køre de vogne ind. Det er jo de damer. Nå, men jeg skal da bare have 3 sædvanlige. Er det sandt? Ja, tak. Har du ellers hørt det? Beklageligt. Jamen, der er jo skidt. At der er 4 pølsehorn for en 10'er, og det er kun i dag. Ja, det er rigtigt. Det er der. Er der igen af de der pølsehorn? Nå, men det er da også noget, synes jeg. 5,5. Jeg tænkte på, om I ikke kunne have lyst til at komme hjem og se showet i aften hjemme hos mig. Det er da hyggeligt. Hvad er nu det for en idé, du har fået? Nå, det er ikke en idé. Det er mere, fordi det er ikke hver dag, en søn er på tv. Så tænker jeg bare, at det vil jeg jo gerne dele med jer. Det er bare sådan lidt sent, du lige finder ud af det, ikke? Jeg fandt jo først ud af det i dag. Du har da gået og vidst det hele tiden. Ja, det har du jo altså godt nok. Ja, jeg skulle måske have sagt det dengang Dennis cyklede ind. Det er jeg også ked af, Inger. Det er altså bare sådan noget sjovt noget at gå og gemme på, Kirsten. Men kommer I så i aften? Det kan vi jo ikke rigtigt, altså. Jeg har en masse planer, og det har Elsa også. Det er, hvad der sker. Ja, det er altså. Det er bare ærgerligt. Jamen, det er fint nok. Gud, Så er vi her. jeg troede slet ikke, I havde tid. Det var sandelig heller ikke nemt at få det hele til at passe ind med så kort varsel. Det har det virkelig ikke. Hvad er der sket med hans hår? Sådan har han sgu da aldrig gået rundt her i spjald. Har han det, Kirsten? Han synger godt nok godt, Kirsten. Ja, det er da ikke så dårligt, vel? Altså, han har ikke vundet endnu. Nej, det har han ikke. Det går foreløbig meget godt, synes du ikke, Inger? Jo, så siger vi det, Kirsten. Det var så første gang, Dennis var på tv. Ja, det må man godt se. Men jeg synes nu, han har klaret det meget godt, synes jeg. Synes du? Ja, det gik da fint. Altså, sidder alle i byen så hjemme foran fjerneren og ser dig? Det tror jeg, de gør. De har ikke så meget andet at lave det. Dennis, jeg skal lige spørge om ting. Hvis du nu vinder 250.000 kroner, har du så nogen idé om, hvad det skal gå til de penge? Jamen så, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, men hvis du, hvad har du lyst til? Min mor og jeg, vi har faktisk talt tit om at flytte fra Spjald. Vi kunne flytte her til København og købe en lejlighed. Men mor til København og væk fra Spjald, sådan Dennis!